Hej så folkens. En kort gennemgang af Camp 3. Så I kan se, hvad jeg har gjort med tanker her. Kajakken er slæbt på land. Jeg har ved overnatning et stykke tarp, hængekøje indenunder med myggenet. Soveposen ligger der stadig for overnatningen i nat. Alting er bygget op om en sideplads faktisk. Det er vigtigt, for ellers bliver man træt af det og rende frem og tilbage, når man egentlig bare gerne vil slappe af, når der skal laves mad og der skal passes bål og alting. Vi har mad, køkkenbord, så har vi bål. Herinde har vi vand og skrald hængende. Og herinde bag hængekøjen, bag under tarpet, har vi tørsnor. Så det for sejladsen kan blive tørt. Så har vi sidst men ikke mindst her kan man se ladestation, et stykke solpanel og powerbank, et batteri for at holde den her stakkels iPhone kørende. Ses derhjemme.